Hej, mit navn er Carsten. Jeg er guitarist og arbejder som guitarlærer på Maja Fjord Kulturskole. I dag vil jeg fortælle lidt om, hvordan gitaren fungerer og hvordan man spiller på den. Gitaren er et populært og alsidigt instrument, som med stor glæde kan dyrkes uanset forudsætning, så du forholdsvis hurtigt kan lære at spille, såvel alene som sammen med andre. Grundlæggende findes tre typer guitarer. En klassisk guitar med nylonstrenge, en western guitar med stålstrenge og en elektrisk guitar, hvor lyden bliver forstærket via en guitarforstærker. Du kan bruge guitaren som akkompagnement til sang, men den er også rigtig velegnet til samspil, da man både kan spille akkorder på den, en melodi eller bas på den. Som guitarist kan du spille i et band, hvor du enten er en del af rytmegruppen eller er i front og spiller solo. Hvis du synes, det lyder spændende at lære at spille guitar, kan du tilmelde dig via Kulturskolens hjemmeside. Og husk, musikundervisning er også for voksne. Smid et like, hvis du synes om videoen.